Hej. Hej. Er du gæst i dag på Smilte? Hej. Gæsterdag? Ja. Ja, jeg hedder Kirsten. Jeg skal ud og lave nogle snitter. Ja. Og det vil jeg gøre, nu går jeg ud i køkkenet. Så kan I smide det ud. Så tager jeg lige og får over. Så skal vi lige tage lidt med kaffen her. Den er vasket på. Ja. Og hvor mange snitter kan du spise? 2,5. 2,5. Og så har jeg desværre kun en lille tallerken. Nu er der en. Nu er der en spejlæg og en lille. Og det lyder dejligt. Det er lidt dejligt. Ja. Ej, tusind tak. Og så have en rigtig god eftermiddag. Jo, tak skal du have. Vi ses i morgen. Det gør vi, ja. Vi kan vaske det. Kom du til at sige noget til mig? Ja. Hov, det var vist forkert. Vi tager den igen. Vi skal have noget. Her tager jeg lige og vasker mine hænder med noget ansigtsæk. Sprit. Jeg tager ikke handsker på. Banke på. Goddag. Hej. Vi skal have lavet noget frokost. Er du gæster i dag? Hej. Hej, det er Malika. Jeg går lige, jeg skal lige vaske mine hænder, så jeg vil lave frokost, men jeg kommer ind igen. Okay. Godt. Jeg skal vaske. Og så tørrer vi lidt her. Det her er et meget rent håndklæde. Og jeg tørrer rigtig godt. Også med neglebåndene og sådan noget. Og jeg tager ikke handsker på. Så skal jeg... Nå. Jeg tager lige til. I siger ikke ret meget. Nej, vi skal høre på. Vi må jo følge med. Ja, mange tak. Tusind tak. Kan du have en god dag? Vi ses i morgen. Vi ses. Altså, jeg skal tørre rigtig godt. Jeg glemte at tage handskerne af, men jeg har gjort det. Sådan, tørre. Så. Hej. Og tak for i dag.